Hallo, jeg er tilbage igen i dag. Jeg skal lave en ny video, fordi jeg har venner, de begynder at gå ud og spise shawarma, durum, kebab. Så nu jeg skal vise, hvordan det rigtig foregår. Er I parat? Jeg kører over til det første sted. Pa! Første sted jeg fandt, det er den i Hvidovre. Det er Hvidovrevej, den hedder. Nu skal jeg vise, hvad den navn den hedder på den. Den hedder kebabhus. Nu vi skal smage. Man kan få god salat. Salat, tomato, agurk, chili. Ja, og jeg har fundet den, jeg har købt den, så den er okay, men den kunne godt have blevet mere flot. Nu er vi parat til at spise. Velbekomme. Hey, blood of sakalier. Det smager flot for helvede. Hey, der er chili. Lej. Jeg spiser, så jeg kommer til valget, når jeg giver svar. Jeg spiser. Og til sidst, og det bedste, I kender mig. Min Fanta er altid tilbage igen. Wow, det smager flot. Nå, jeg skal give den der bedømmelse af, hvordan det har været. Men 40 kroner for den der pizza brød. Med Fanta. Så det er okay pris, men brød var lidt brændt, så det er okay. Vil jeg komme igen, for jeg skal spise det der pizzabrød igen? Jeg kommer igen kun for den der Fanta. Spratter selv. Det smager flot. Alle mine dejlige flotte følger. Fortæl mig, hvor man kan få god shawarma, durum, pizza, det hele. I morgen, jeg tager round 2. Parat. Tak for i dag.